Jeg hedder Nana, og nu er vejret ved at blive godt, så nærmer årets kursuser og leger sig. Så derfor vil jeg gerne vise, hvad jeg plejer at tage med, når jeg skal på tur. Jeg pakker selvfølgelig altid en rygsæk, fordi så er det lettere for mig at transportere det rundt. Det allervigtigste at huske er jo selvfølgelig sin sovepose. Men jeg kan jo ikke tage den med sådan her. Jeg pakker altid min sovepose i en drybag. Så er jeg sikker på, at jeg aldrig skal sove i en våd sovepose. Det næste, jeg plejer at pakke, det er ekstra tøj. Så er jeg sikker på, at jeg altid har noget, der er tørt. Jeg starter med mine bukser. Som jeg selvfølgelig er nogen, der kan tåle at blive beskidte. Så ekstra trøjer. Måske har man nogle gamle lejr-t-shirts, der lige trænger til at blive løftet. Så varme trøjer. Man kan enten tage en striktrøje med, sådan en af uld, eller man kan tage en fleecetrøje med, hvis man har det. Jeg pakker også altid en langærmet trøje til at sove i. Så jeg ikke skal sove i den, jeg har haft på hele dagen, som jeg er svedt i. Så kan man godt blive kold om natten. Og så er det altid godt at have rigtig mange uldstrømper nu. Sådan. Jeg har altid vandrestøvler på, når jeg tager på tur. De er gode at gå i, og så er de vandtætte. Jeg tager også altid lige et par ekstra sko med. Så det er også en god idé at pakke alt sit tøj i poser. Man kan enten pakke det i sådan nogle almindelige poser, eller så kan man drybags. I toppen af min rygsæk pakker jeg altid mit regntøj. Både en regnjakke og et par regnbukser. Når det ligger i toppen, så er det nemmere at komme til, hvis det skulle begynde at regne. Det sidste, jeg pakker i det store rum, er min toiletsager. Oppe i toppen på min rygsæk har den et ekstra rum. Der har jeg alle de ting, jeg gerne vil kunne komme til i løbet af dagen. Som for eksempel min kniv, min spisegrejer og mit viskestykke, min pandelampe til, når jeg skal i seng om aftenen. Oppe i toppen af sin taske kan man også have førstehjælpsgrejer, vabelplaster, sin pung eller andre små ting, man gerne vil have med på tur. De kan også ligge nede i siderne, hvis man har lommer der. En anden ting, der er rigtig god at have med, er en vandflaske eller en drikdunk. De fleste tasker har plads til den ude på siden. En sidste vigtig ting er også at have noget at sove på. Så jeg har selvfølgelig mit liggeunderlag med. Nu er jeg færdig med at pakke. Alting på nær mit liggeunderlag er nede i tasken. Så er jeg klar til at tage på tur.